Vi har de to ligninger, y i tredje plus py plus q er lige med 0, og y er lige med u plus v. Vi vælger så at sætte u plus v ind på y's plads, og så får vi det her resultat. Vi starter så med at kigge på parentes start u plus v i tredje, som vi så har her, og så deler vi den op. Og det vi så gør hernede, det er, at vi ganger de her to parenteser sammen, så får vi det her udtryk. I næste skridt, der ganger vi de her to parenteser sammen, og så får vi udtrykket her. Fra det her led til det her led, der reducerer vi så yderligere. Når vi har gjort det, så kan vi gå op og kigge på ligningen, vi startede med her, og så i stedet for uv i tredje, sætter vi bare u i tredje plus v i tredje plus 3 gange u i anden gange v plus 3 gange u gange v i anden. Så kommer vores ligning til at se således ud. Nu vælger vi så at ophæve parentesen her, så vi ganger p'en i parentesen, så den kommer til at hedde p. Så der i stedet for p gange parentes start u plus v i parentes slut, så hedder den p gange u plus p gange v. I næste led, der vælger vi at bytte om på vores to led, så i stedet for at den hedder 3 gange u gange v i anden og plus pu, så bytter vi om, så den hedder p gange u plus 3 gange u gange v i anden, da det vil gøre det lettere det næste skridt vi gør. Det næste skridt vi gør, det er, at vi sætter de her to parenteser sammen, det vil sige, at vi sætter u uden for parentes i de to led, eller vi sætter to led, så u uden for parentes, så den kommer til at se således ud. Det samme gør vi herover, hvor vi sætter v uden for parentes, og så kommer det til at se sådan her ud i et led. Nu kan vi så det sidste vi skal for at reducere stykket, det er at vi kigger her på u og v, som vi kan sætte ind i en parentes, og så kan vi gange det med udtrykket, eller gange det med 3 gange u gange v plus q, da både u er ganget med det, og v er ganget med det. Så vores udtryk nu kommer til at hedde u i tredje plus v i tredje plus parentes start 3 gange u gange v plus q, parentes slut, gange med parentes start u plus v, parentes slut plus q er lige med 0.